Vi er efterhånden rigtig mange frivillige, og de knokler på livet løs, så vi bliver klar til at åbne. Vi har lige været sammen, alle medarbejdere, og der er masser af gode idéer og kreative mennesker og masser af energi, så der bliver sat op, og der bliver prismærket osv., så vi er klar til, når vi åbner. Vi har næsten 700 kvadratmeter, hvor vi har møbler, og der er sådan standardmøbler, men der er også mange sjove møbler, som man ikke kan finde andre steder. Og så har vi en stor afdeling med ting og sager, hvor der også er sjove ting, som er helt unikke, hvis man er til sjove lopper, spændende lopper. Og så har vi masser af tøj og bøger og så videre, så der er rigtig mange ting at komme efter. Vi har rigtig mange varer i butikken, og alting er til salg. Nogle ting har vi brugt sådan til at indrette ting på, men hvis der er nogen, der vil købe det møbel eller den ting, jamen så rydder vi, og så er det til salg. Selv stolen, jeg sidder her godt i, er til salg.